Hej og velkommen. I dag så kaster vi et lille kig på den spændende nye Planer 10 fra Rega. Vanen tro, så er der jo sket en forfærdelig masse ting med en ny pladespiller fra Rega, men det er ikke alt, som man kan se med det blotte øje. Det, som er mest tydeligt og som træder karakter på den her, det er selvfølgelig, at plinten er blevet en hel del mindre. Men den er så til gengæld også blevet en hel del stivere, 30% faktisk. Hele plinten her er lavet af det, der kaldes tandcast, og det er det utrolig hårdt og stift og let materiale, som går helt i Regas filosofi med, at det skal være let og stift, for at alle vibrationerne, der skulle komme ind i sådan en her, det bliver diffuseret ud og væk fra pladespilleren. En del af stivheden kommer også fra den nye afstivning, som kører mellem armen og centerspindel. Afstivningen her er lavet af det samme keramik, som Rega bruger til deres pladetallerken nu. Og det er et materiale, som er ekstremt svært at forarbejde. Og det er det jo fordi, at den her slags keramik her, det er det hårdeste materiale, de kan finde ud over lige præcis diamant. Og hvis man skal have noget, der er afstivet, og som er let samtidig, relativt let, så er det her lige præcis det materiale, som de leder efter. Men det er ikke billigt. Hvis vi kører videre til centerspindlen her, så har vi en helt nyt udviklet centerspindelleje, som er fastgjort på en helt anden måde nedenunder. Det er en helt ny og unik måde, som de har fastgjort det under plinten på. Og det gør igen, at du har færre vibrationer, fordi den simpelthen sidder bedre fast hernede med en ny måde at gøre det på. Den nye RB3000 arm, det er naturligvis også et af deres helt store showpieces, også forbedret på rigtig mange forskellige måder. Lejerne er om muligt blevet mere slørfrie og friktionsfrie, hvilket jo er imponerende, fordi de sætter allerede standard med så mange længder, at man tror, det er løgn. Hvis vi følger den helstøbte aluminiumsarm her og kører hele vejen herud, finder vi en anden stor nyhed. Det er Affetta 3 pickuppen. Affetta 3 pickuppen har fået en masse forbedringer inde i huset, men den forbedring, som rent faktisk er allerstørst, det er at finde helt herude i spidsen, hvor vi skal have et mikroskop for at kunne se. Spidsen er simpelthen taget fra Aphelion, deres helt dyre topmodel i pick-up-serien. Og her gør Rega noget, som er relativt utraditionelt. På grund af, at de har så præcis en tracking og så lidt slør i armen, så har de simpelthen kunne tillade sig at ændre profilen på diamanten ganske drastisk. Det svarer til, at man rent faktisk tager den, og så drejer man den 90 grader. Og det betyder, at den tracker siderne utrolig præcist i forhold til, hvordan almindelig profil ville gøre det. Det er noget, som jeg godt kan sige, der ikke er nogen andre pick-up-producenter, som har gjort det endnu. Og det er noget, som er utrolig svært at få til at virke ordentligt. Men hold det op, når vi sidder ned og lytter til den nye Planer 10 pladespiller. I har taget et kæmpe stort skridt i forhold til den gamle RP10'er der. Mere rum, detaljer og fantastisk styr på bassen, og det hele sidder virkelig i skabet. Så der er ikke andet at sige, end at Rega de har gjort det igen. Det er en fantastisk pladespiller, den her Planer 10. Den er blevet mindre, mere fokuseret, og igen har de lagt alt deres hjerte i at skabe en pladespiller, som simpelthen kommer til at blæse dig bagover. Vi glæder os til at vise dig den hernede, og sikker på, at du garanteret bliver lige så imponeret, som vi er.